Jeg er født i Aalborg og levede absolut, ikke bare absolut, jeg levede de første 18 år af mit liv i Aalborg. Og jeg er vokset op i det, jeg tror, man kan kalde et ret almindeligt hjem. Og jeg var et ret almindeligt barn. Jeg gjorde alt det, man skulle. Vi var en far og en mor og en storebror og en lillesøster. Vi er sådan helt efter tegningen totalt, og vi boede i et parcelhus, der er som alle andre parcelhuse ser ud. Ved siden af lå der nogle andre parcelhuse, hvor der også boede en far og en mor og en pige og en dreng, eller to piger, men altså faktisk en pige og en dreng begge steder. Så jeg har haft sådan en barndom, hvor jeg legede med de andre ude på vejen, og min mor var hjemmegående, indtil jeg kom i første klasse, så hun var skolelærer. Og så blev hun også underviser i en første klasse, så fuldtes vi ad på den måde. Så på den måde tænker jeg, at jeg har haft en vanvittig privilegeret barndom. Men også en lidt gammeldags barndom. Jeg havde lidt gamle forældre, forstået på den måde, at min mor var, skal vi sige, hun var 39, tror jeg, da hun fik mig. Og min far var så 10 år ældre. Og det var jo særligt for, må vi jo bare erkende det, 40 år siden jeg blev født, at der, det var gammelt. Og mine forældre har gammeldags værdier, hvor jeg har da overtaget nogle af dem. Så jeg var meget sådan en lille pige med orangefarvet hår, der løb rundt og legede det, man skulle ude i haven, og lavede ballade en gang imellem, uden nødvendigvis at ville det, fordi det kunne jeg ikke gøre for. Det var bare fordi, at jeg var så glad. Så jeg tror, at jeg må sige, at jeg er tæt på at have haft en lykkelig barndom. Jeg ved godt, man siger, at det er aldrig for sent at få en, men jeg tror nok, jeg har haft en fra starten. Sådan husker jeg det i hvert fald. Jeg var glad for at gå i skole. Jeg elskede at gå i skole. Jeg synes, det var sjovt. Jeg havde gode venner. Jeg havde en legekammerat på vejen, og vi legede hele tiden. Og sådan noget. Jeg tror, jeg synes, netop min barndom var aldeles uproblematisk. Så begyndte det at blive interessant, da jeg kom i puberteten, men altså i barndommen som sådan, den var fantastisk. Og hvordan var du i folkeskolen? Var du også sådan en klassens klovn, der satte gang i ting? Ja, det er simpelthen så sjovt, fordi jeg har for nyligt fejret, og det kommer på bordet nu, 25 års jubilæum med folkeskolen. Så er man virkelig gammel, synes man. I hvert fald. Jeg mødte op til det der i Aalborg, og jeg troede jo om mig selv. Ikke, at jeg havde været klassens klovn, men jeg troede, jeg havde været den, jeg er i dag altid. Og så kommer jeg op, og så sidder der altså en klasse af nogle søde mennesker, som beskriver mig som den der pæne pige, der passede mine ting og rakte fingrene op i timen, og havde let ved det og sådan noget. Men altså, den, jeg er i dag, har intet at gøre med den, jeg var i folkeskolen åbenbart. Og det var virkelig en overraskelse for mig. Jeg tænkte, gud, nå. Og jeg tror, det er sådan, at det skete først, da jeg kom i gymnasiet. Jeg tror altså, jeg lavede det der hedder en rigtig definition af mig selv. Det kan man jo indimellem i livet, uden at være bevidst om det selvfølgelig. Så tror jeg, da jeg så kom i gymnasiet, så blev jeg den, jeg er i dag. Så skulle jeg på højskole, hvilket var jo fantastisk. Det skulle vi alle sammen, eller rigtig mange på den tid, skulle på højskole. Og det skulle jeg så også ud og være spændende og på Ærø og være kunstnerisk og danse nøgen rundt og læse digter op og sådan noget. Det var en stor, meget højskoleagtig tid. Jeg ville ikke have været den foruden, selvfølgelig. Og så kom jeg på universitetet, og det var sindssygt kedeligt, men jeg gik der og gjorde det og var en pæn pige. Hvad læste du? Jeg læste dramaturgi og musik. Ja, og det var altså, og jeg var der ikke så meget, fordi jeg instruerede musicals samtidig. Jeg var med i noget, der hed Aarhus Musical Troupe, hvor jeg instruerede altså faktisk temmelig store forestillinger. Sådan den første gang Chess blev opført af sådan semi-professionelle og sådan noget, der var det også, der gjorde det og sådan noget. Så det var i Musikhuset i Aarhus, og det var en stor tid. Det var vidunderligt og sjovt at være med til, og jeg var på det tidspunkt blevet helt optaget af musicals. Så derfor var det jo en gave at få lov til at løbe rundt og instruere musicals, og derfor var jeg ikke så meget på universitetet. Men det forhindrede dem nu ikke i. Det er faktisk meget sjovt, at det er en af de første oplevelser, hvor jeg kan huske, at jeg som menneske sådan sagde fra over for et eller andet, over for det der. Altså hvis jeg i folkeskolen var meget sådan en, der passede ind og gjorde og rakte finderne godt og sagde hurra og sådan noget, ikke? Så var jeg, gymnasiet husker jeg mest som fjant. Der var vi virkelig åndssvage hele tiden, ikke? Og det var skønt, og vi gjorde, hvad vi skulle, og fik en god studentereksamen og sådan noget, men vi havde det mest sjovt. Og så på universitetet, der blev jeg ramt af det der igen, sådan lidt den der, jeg vil ikke kalde det janteloven, for det synes jeg er så fortærsket, men et eller andet krav om, at vi alle sammen skal være ens. Og det tror jeg var første gang, jeg for alvor tænkte, det gider jeg ikke, så må I må komme med noget andet. Altså det. For vi blev evalueret, på universitetet evaluerede vi jo hinanden, vi ville godt ned i en gruppe, hvor vi lige kunne snakke om, hvordan vi på hinanden, det var håbløst. Men altså, så sidder vi til sådan en forsamling, og jeg er ikke ret tit på dramaturgi, jeg var der ikke ret tit, fordi jeg instruerede. Og så er der en af pigerne, der siger, helt klassisk, sådan rækker hun hånden op, så siger hun, hun synes faktisk, der er nogen, der er ret dominerende.
Og det ligger sådan lidt i luften. Og der kunne jeg bare mærke, at jeg tænkte, det gider jeg ikke længere. Jeg gider ikke længere at sidde og sige, at der er en, der får lov til at sige, at der er nogen, og så skal jeg tage det til mig, fordi vi alle sammen godt ved, at det blandt andet er mig i hvert fald. Ikke? Så jeg sagde til, nu vil jeg gerne vide, kan du sætte navnet på, for jeg vil godt vide bare, hvis det er mig, så vil jeg godt vide, hvad det drejer sig om. Jamen, det mente hun nok, det var nok mig også. Hvilket jeg også sagde, jeg er her jo ikke ret tit. Ej, men hun synes, jeg var ret dominerende. Og så siger jeg, kan du give mig et eksempel? Kan du et eller andet? Og det kunne hun så ikke lige. Og så efter et stykke tid, så rækker hun hånden op igen, så siger hun, nu tror jeg godt, jeg ved, hvad det er, sagde hun. Og så sagde hun, den for mig sådan helt berømte sætning, hun sagde, jeg tror, det er fordi, du mener, hvad du siger. Og lige der tænkte jeg, jamen hvis det er det, så altså, siden der har jeg faktisk ikke bekymret mig så meget om at være dominerende, for jeg tænkte, hvis det er det at være dominerende, at man mener, hvad man siger, så vil jeg sådan set godt være dominerende, det er okay. For mig er det blevet et eksempel på at sige, at det var første gang, jeg i virkeligheden benyttede mig af direkte kommunikation, sådan som jeg kan huske det, og sagde til et menneske, det der, den der kritik, den kan jeg ikke bruge. Du må prøve at gøre det mere konkret. Det er jo så siden det, jeg har undervist mennesker i, og derfor er det sådan lidt sjovt, at det var første gang, jeg selv gjorde det, og netop fik noget ud af det, fordi at da hun så fik forklaret, hvad det var, hun mente, så kunne jeg jo pludselig enten tage den til mig eller lade være. Det kunne jo også være, hun havde sagt, det er fordi, du hele tiden griner, eller hele tiden larmer, eller du kommer for sent, eller du gør, altså. Og måske var hun kunne have sagt noget, hvor jeg tænkte, det kan da godt være, du har ret i det, så kan jeg måske holde op med det. Men at sige til mig, at jeg mener, hvad jeg siger, det var jo direkte ind i en værdi ind i mig, der hedder, jamen det synes jeg da sådan set er godt. Jeg kan da bedst lide, når mennesker mener, hvad de siger. Og siger, hvad de mener. Ikke?